like to put my hands up in the air. I want bad girl dancing over there. Look at her go on the dance floor. She's amazing on the dance floor. When she moves, girl, I want more. Keep it going, girl, like I gotta know, girl. You got me saying, go little bad girl, little bad girl, go little bad girl, little bad girl, go little bad girl, little bad girl, go little bad girl, go little bad girl. Oh yeah, they tell me I'm a bad boy. All the ladies look at me and act coy. I just like to put my hands up in the air. I want bad girl dancing over there, shaking her ass from the left to the right, moving it round just the way that I. Hvordan er Sasha som person? Hun er rigtig sød, og hun er rigtig sjov, og en god veninde. Og så bliver hun også nogle gange lidt pigefornærmet, eller nogle dage er hun sådan meget sur. Så er hun sur sådan hele dagen, lige meget hvad man siger, så bliver hun bare sur på en. Og så Er Sasha god at snakke med? ja, når hun ikke snakker om sin hest og ridning og alt det der. Så Hvordan er Sashas værelse? udover mad, skåle med madrester er det meget hyggeligt, men der roder også ret meget med hestetøj og beskidtøj og alle mulige hesteting. Og så kan det også godt lugte nogle gange. Sover sammen. Så snakker Sasha så i søvne. Ja, meget, og hun snorker også rigtig meget. Det er sådan, man vågner af det, fordi det larmer så meget. Er Sasha aktiv i timerne? Ja, nogle gange, hvis hun er her, men det er jo ikke så tit, vi ser hende herovre.